Altså, jeg vil gerne vise nogle af de nye avn fra amerikanske Manspaid. Den hedder Twiddler. Det kommer her i nogle forskellige farver her. Der er lidt flere farver i sortimentet. Nu vil jeg lige vise, hvordan jeg rækker den op med et af CFG's G-koder her. Den er lavet så smart med, at den har lavet punkter på, hvor du skal sætte krogen ud. Så som altid sætter den rigtigt. Prøv lige at sætte den i her. Sådan der. Så sætter den altid helt perfekt. Nu prøver vi lige at smide den i vandet. Se her, hvordan den går med halen sådan rigtig blaffer i vandet. Jeg er sikker på, at det er en, der godt kan få gederne i stødet. Her har jeg så monteret den med et Gunky spænderblad. Jeg skal prøve at se den i vandet med den. Det giver den altså lige lidt ekstra.